Lærerens samspil med eleverne, og vi starter med at fortælle noget omkring kommunikation, hvad kommunikation er, og det er interaktionen mellem individer, som dobbeltsvingsmodellen den viser, hvordan vi kan interagere mellem hinanden. Det kan vi både verbalt og nonverbalt. Verbalt ved, at vi snakker sammen, og nonverbalt ved vores måde at forholde os til hinanden på, vores ansigts træk og hvordan vi kan aflæse hinanden. Og der er også både noget, der hedder ydre og indre kommunikation. Ydre kommunikation er, når vi snakker med hinanden, og indre kommunikation, det er, når vi snakker ind i os selv og har en kommunikation med os selv, kan man sige. Samspil med eleverne. Den første i forhold til kommunikation, det er kommunikation mellem lærer og elev. Og her der er det vigtigt, at læreren tilgodeser elevernes forskelligheder. Og det gør Jan blandt andet i eksemplet fra filmen, hvor han tager Morten med ud for at snakke med ham, fordi han ved, at Morten har svært ved at koncentrere sig med de andre elever rundt omkring ham. En anden kommunikationsform, det er kommunikation mellem lærer og klasse. Og her der er det vigtigt, at læreren formår at skabe gensidig respekt ved eleverne, sådan så at hun er lydhør over for dem, og de er lydhør over for hende. Det er vigtigt for at kan skabe ro i klassen og for at kan nå ind til dem og lære dem det, de skal lære. Der har vi et eksempel fra filmen, hvor Bine hun prøver at skabe ro i klassen, så hun kan give dem nogle opgaver og få dem til at høre efter. Og der opnår hun slet ikke den der med at få respekt ved dem. De vil ikke høre, og hun skal stå og sige det hele flere gange, før at hun ligesom når ind til i hvert fald bare halvdelen af eleverne. Samspil med eleverne i forhold til lærerens kompetencer. Og det første, vi synes, der er vigtigt, det er, at læreren har en kompetence som observatør. Det vil sige, at læreren kan se forskel, eller kan formår at holde observation og tolkning adskilt. Med observation, der lægger man mærke til, og man observerer. Det skaber en bevidsthed hos læreren, og det skaber noget erfaringsbaseret viden. Det vil sige, at man observerer både samspillet mellem eleverne og den enkelte elev. Hensigten er, at man kan få et mere nuanceret billede af, hvis der er et problem eller en situation, som der skal ses på med nye briller. Man kan få øje på både udfordringer og ressourcer, og man kan dokumentere, hvad det er, man gerne vil frem til. Det er vigtigt, når man observerer, at man registrerer, hvad personen gør og ikke, hvem de er. Man skal beskrive den handling, der er, frem for at definere personen med udgangspunkt i forestillede egenskaber. Vi beskriver, hvad der rent faktisk sker, og ikke, hvad vi tror, der sker. Omkring observation, der vil også være risiko for, at der opstår noget misbrug. Det vil sige, hvis læreren ikke kan være 100% objektiv, eller hvis man har tendens til at lægge mærke til tidligere problematisk adfærd. Observationen må ikke bruges til at fastholde eller bekræfte et negativt billede, så bliver det et magtmiddel frem for, at det skal bruges til at finde en ny løsning. Ja. Hvis man ikke formår at skelne mellem observation og tolkning, hvis tolkningen går ind og bliver inkluderet i observationen, så kan det ende med at bekræfte et allerede negativt billede. Og derved så vil der blive lukket flere døre, end der vil blive åbnet. Og det kan så også blive brugt som et hjælpemiddel til at overbevise andre om, at der er noget galt med eleven. Derfor er det vigtigt kun at beskrive observationen, og man må ikke tillægge andre intentioner og tanker gennem egen fortolkning. Først bagefter, når man er færdig med observationen, så kan der fortolkes for at se det observerede fra flere sider. For en lærer er at have anerkendende tilgang, og i det der ser vi det i forhold til Annelise Løvli-Sibbys punkter omkring anerkendelse. Det er vigtigt, at vi viser en anden respekt, at vi lytter uforbeholdent. Og at lytte uforbeholdent vil sige at være åben, intens, fordomsfri og lydhør. Og så er det vigtigt at forstå og have en indlevende holdning, der kræver indlevelse, uden selv at synke med ned, hvis det er det, der er en elev, der er på vej til. Det er også at acceptere den andens autoritet, uden at vurdere. At bekræfte,
At give personen en fornemmelse af, at oplevelsen tilskrives gyldighed. Man gør sig ikke til dommer, men man skal gøre det muligt for vedkommende at forholde sig til sig selv. Er, at man kan, at man har refleksion. I forhold til van Manden er der flere stadier af refleksion. Den første er den tekniske refleksion, at man har overvejelser over effektivitet og nytte i forhold til de midler, man anvender. Den næste er den praktiske refleksion, at man har overvejelser over mål og midler, hvilke forventninger er der, og hvilke udbytte kan der opnås. Og den sidste er den kritiske refleksion, overvejelser over moral og etik og politisk relevans. Den kritiske refleksion bliver ofte udeladt gennem praktisk erfaring, der virker. Her kan overskridelse og nytænkning dog finde sted, og derfor er den vigtig at have med. Man kan udvide zonen for optimal refleksion ved at arbejde sig op gennem mandens hierarki. Den kritiske refleksion skal tykkes gennem spørgsmål og forundring, hver gang aktiviteterne stopper på det tekniske eller praktiske refleksionsniveau. Derfor er det vigtigt at tage op til vurdering, om man lige skal have den sidste kritiske refleksion med. Omkring mobning, og til at starte med, vil vi godt lave en definition af mobning. Definitionen på mobning er, når en person bliver mobbet gentagende gange og over tid er udsat for negative handlinger fra en eller flere andre personer. Det kan både være fysisk kontakt, det kan være ord eller det kan være andet. Det viser sig typisk ved, at der er en ubalance i magt- og styrkeforholdet mellem mobber og mobbeoffer. Der er både den direkte mobning, som er åbne angreb, man kan se, og så er der den indirekte mobning, som for eksempel kan være social isolation. Hvis man ser på kendetegnene ved mobbeofrene kan både være passive, og de kan også være provokerende. Et mobbeoffer, der er passiv, er ængstelig og usikker. De er forsigtige og følsomme og mere stille. De reagerer med gråd og tilbagetrækning, og de har en meget negativ vurdering af sig selv. De ser sig selv som dumme og mislykkede og skamfulde og mindre attraktive. Hvis man derimod ser et offer, som er provokerende, så kan det være en, der er ukoncentreret og urolig. En, hvor der nemt opstår irritation og spændinger omkring, og en, der er temperamentsfuld og hyperaktiv. Ser man så på kendetegnene ved ofrene, eller ved mobberne, så er det typisk nogen, der er aggressiv over for både kammerater, forældre og lærere, positiv holdning til vold, generer andre. De har en mindre indlevelsesevne og medfølelse. Ved drenge er de mere fysisk stærke, og under overfladen kan de være ængstelige og usikre. De ligger i gennemsnit lige under i popularitet, og det er som hovedregel, så jo større klasser de går i, jo mindre er populariteten blandt mobbeofrene, eller blandt mobberne. Der er i tiden utrolig stor fokus på selve mobberen og på mobbeofferet. Der er sket en stor udvikling. I dag der er der mere fokus på selve klassemiljøet og det tavse flertal, at de kan have en stor betydning, og at det er klassen som helhed, man skal kigge på frem for det enkelte individ. I diagnoser er der flere forskellige måder, hvordan det kan udvikle sig på. Det kan udvikle sig ved, at det starter med mobning, og derved kommer eleven igennem en udredning og får en diagnose. Det kan starte med psykisk sårbarhed, som fører til mobning, og derefter en diagnose. Det kan også starte med, at eleven har en diagnose, og at det derfor er udsat for mobning. På vores figur kan man se nogle forskellige diagnoser, som børn de kan have, og som alle sammen kan have indvirkning på både mobning, og det kan også være nogle børn, som måske har det i mild grad, hvor det bliver yderligere udviklet ved, at de er udsat for mobning. Oplever de elever, som er udsat for det, en øget stigning i stresshormon, som senere kan føre til depression. Et godt klassemiljø. I filmen Ikke mere mobning, der kan man blandt andet se, at de laver klassemøder. I klassemøderne skal børnene konfrontere hinanden med de ting, de er ked af, og de skal gøre det ved at snakke direkte til hinanden. Vil du godt lade være med at kalde mig det og det? Læreren styrer mødet, men det er eleverne, der skal snakke til hinanden. Også de gode ting kan komme frem på det her møde. Det tavse flertal får ansvar. Det vil sige, at det tavse flertal skal lære at sige fra. Og her er det vigtigt, at læreren er rollemodel, og fordi hun eller han har en stor indflydelse på mobning. Og alle sammen at sige noget og føle, at de bliver lyttet til,
Kommunikationen skal være klar og tydelig. Der må ikke være nogen mobning. Mobning er totalt uacceptabel, og børn har krav på hjælp. Det er vigtigt, at læreren har overblik og kan skabe, eller kan lave observationer, hvis hun har en idé om, at der foregår mobning.